Riv avispapir i strimler ned i en beholder eller en stor pose. Det er en proces, der tager lang tid, men i sidste ende er det hele værd. Undgå helst glat og glittet papir. Det suger ikke vandet særlig godt, og processen vil tage længere tid. Man kan sagtens bruge alt muligt papir, for eksempel pap, men man skal være opmærksom på at fjerne eventuel plast. Avispapir er altså det bedste til det her projekt. Når man har revet papiret, kommer man strimlerne op i den tiltænkte beholder. Vi bruger 2 80 liter murspande, hvor den ene står oven i den anden. Mellem de 2 spande ligger der 2 træklodser for at skabe lidt afstand mellem spandene, da det så er nemmere at løfte den øverste spand op igen senere. Den øverste af spandene er der boret huller i med 3 mm bor, så mange som muligt. Under denne opstilling har vi en blomsterplastkumme, som mest tjener til at have en hævet arbejdshøjde. Men senere bliver den også brugt til at hæve den inderste murspand, så vandet kan løbe af papirsmassen. Herefter kommes rigeligt vand, man kan altså ikke bruge for meget. Nu skal papiret stå i blød, til avispapiret er mættet og går nemt i stykker. Det kan godt tage en 20 minutters tid. Tilføj vand som nødvendigt. Papirmassen må ikke blive for fast. Boremaskinen monteres med en mørtelblander, og så skal der altså administreres. Ups. Det er stadig meget flydende. Når avispapiret er blevet findelt og har konsistens som havregrød, skal der drænes vand fra. Det er her, vi bruger blomsterkummen. Det gør vi for at kunne genanvende vandet til næste gang. Efter det har stået og drænet i cirka 2 timer. Man skal kunne grave et hul helt ned i bunden af spanden med hånden. Så er massen klar til at blive presset til briketter. Det er meget mere smuldret. Man skal virkelig... Altså, der er stadig masser af vand i, men man kan grave i det nu. Det kunne man ikke før. Så sank de bare sammen. Altså. Vi har købt papirspressen på eBay for omkring 150 kroner inklusiv fragt. Hvis du søger på Paper Log Press på eBay, vil du få en masse muligheder. Papirsmassen kommes i pressen helt op til toppen, og husk at komme ud i alle hjørnerne. Håndtagene, som er monteret på papirspressen, er ubehagelige at bruge, så vi har lavet en løsning, hvor der bruges 3 brædder. 2 til at sætte pressen på, for at vandet nemmere kan løbe fra, og det sidste bræt lægges oven på pressen, hvorefter man kan sætte sit knæ ovenpå, og således få nok vægt til at presse vandet ud. Helt uden at få ømme hænder. Papirsbriketterne skal tørre i cirka 2 måneder. Der er en masse vand i toppen. Efterfølgende tages briketten ud af pressen og lægges til tørre. Rummet, hvor i de tørrer, må ikke være for fugtigt, og det er rigtig godt med en god ventilation. Fantastisk. Den er bare tør. Når de er helt tørre, kan de kommes på pejsen eller på bålet og give dejlig varme. Men husk, med disse papirsbriketter er det ikke muligt at starte en optænding. Det er altså supplerende brændsel, når først der er gang i ilden. God fornøjelse.